Sønderborg Nyt TV præsenteres i samarbejde med Bals, Brugsforeningen for Als og Sundeved. I fremtiden betyder klimaforandringerne, at vi blandt andet her i Sønderborg Kommune vil opleve en forhøjet vandstand og i øvrigt også en forøget mængde af den nedbør, som kommer ovenfra. Og alt det betyder, at man nu skal til at se på, hvordan man kan klimasikre Sønderborg Kommune i fremtiden. Og Sønderborg Kommune er jo beriget af at have en masse dejlige kyststrækninger, og på kyststrækningerne er der selvfølgelig også en masse dejlige havneområder. Og havneområderne, ja, det er faktisk en af de steder, hvor man er startet i kommunen med at kigge på, hvad kan man gøre for at højvandssikre det. For lige at få os igennem hele den her store snak, vi i dag har med omkring klimaforandringerne og det, man skal gøre her i Sønderborg Kommune, så har jeg jo dig med i studiet i dag, Asger Romme Andersen fra Enhedslisten. Velkommen til. Ja, mange tak. Udover at du sidder i byrådet, så er du også formand for Natur, Klima og Miljøudvalget. Og lige inden vi skal snakke meget mere omkring, hvad er det egentlig, vi står og kigger ind i omkring Sønderborg Kommune, omkring de her klimaforandringer. Når du nu sådan kigger fra dit synspunkt og siger, jamen hvad er det egentlig helt præcis, det er for en situation, vi har i Sønderborg Kommune? Hvor alvorligt synes du det er med forhøjet vandstand og øget mængder nedbør ovenfra? Altså, jeg synes, det er en alvorlig situation for Sønderborg Kommune. Jamen, at vi er en af de kommuner, der har den længste kyststrækning i hele landet. Så når vi oplever højere vandstand, så er det helt klart noget, vi kommer til at mærke i Sønderborg Kommune. Og hvordan man så vil arbejde med det, både i forvaltningen, men i øvrigt også i byrådet, som du er en del af, ja, det ser vi mere nærmere på lige om lidt, når vi er tilbage her på Sønderborg Nyt TV, hvor vi også har været en tur til et informationsmøde, som Sønderborg Kommune holdt her tidligere på måneden. Og dernede, der var en konsulent fra et firma, der hedder Niras, nede og fortælle, hun hedder Lotte Melgaard Pedersen. Hun fortalte blandt andet omkring noget om, hvordan vandstanden egentlig havde udviklet sig over en meget, meget lang periode af år. Og så har vi også et interview, det har vi med byrådsmedlem Marie Frost Andresen fra Venstre, og vi spurgte hende om, hvad man egentlig har gjort siden 2018 i Sønderborg Kommune for at arbejde med de her udfordringer omkring de klimaforandringer, vi kigger ind i. Alt det og meget mere, og også meget mere, Asger Romme Andersen lige om lidt, når vi er tilbage her på Sønderborg Nyt TV. Månedens køb er blandt andet en pose kimsnødder til 14 kroner, 700 gram hakket oksekød 5-8% til 59, du får også flere varianter tom slik og chokolade til 12 kroner, og 400 gram skyr til 10 kroner. Vi ses i Superbrugsen og Kvickly. Når du er tæt på, kan du mærke det. Du gør dig umage. Og du giver ikke op. For når du er tæt på, gør du mere. For dem, der betyder noget for dig. Og for fremtiden, der er lige rundt om hjørnet. Tæt på er det bedste sted at være. Og i Sønderborg er vi tæt på. Sønderborg Nyt TV præsenteres i samarbejde med Bals, Brugsforeningen for Als og Sundeved. I dag sætter vi altså fokus på de udfordringer, som blandt andet Sønderborg Kommune står overfor, når vi kigger på, hvordan klimaforandringerne ændrer ved vores vejr. Det betyder blandt andet højere vandstand, det betyder også, at der kommer mere nedbør op ovenfra, og alt i alt, jamen, så kigger vi faktisk ind i nogle store udfordringer, som man kan spørge sig selv, om vi overhovedet er klar til at håndtere her i Sønderborg Kommune. Og jeg er rigtig glad for at have dig med i dag, Asger Romme Andersen fra Enhedslisten. Du sidder jo i byrådet, og samtidig så fra Enhedslisten, og så sidder du så også i det udvalg, der hedder Natur, Klima og Miljøudvalget. Tak fordi du vil være med i dag. Jamen, tak fordi jeg måtte komme. Og vi skal jo snakke rigtig meget omkring klima, og nu sad vi jo lige og snakke lidt her, inden vi gik i gang. Altså, det er jo faktisk mange forskellige ting, vi står og kigger ind i, så det kan godt være, det bliver sådan lidt på nogle områder måske langhåret, men skal vi prøve at gøre det så forståeligt for alle som overhovedet muligt? Lad os prøve. Vi var jo alle sammen vidner til, hvordan vi faktisk blev ramt af ufattelig mange ting i oktober måned sidste år, da vi fik stormfloden, som dels betød højere vandstand, men som jo også betød en masse mængder nedbør ovenfra, og i det hele taget, så var det jo faktisk et, ja, det kan man godt sige, lidt sørgeligt billede, vi vågnede op til dagen efter. Sådan helt personligt, Asger, da du vågnede op dagen efter og så de ødelæggelser, der faktisk var sket, hvad tænkte du så, hvordan havde du det med det? Jamen, altså noget af det første, jeg tænkte, var,
på alle de mennesker, som jeg kunne se, som er blevet ramt hårdt af det her i nogle af sommerhusområderne, hvor det jo er steder, som betyder meget for folk, som var blevet raseret både i Sønderborg Kommune og i resten af landet. Og så var det jo også et døgn, hvor jeg havde kunne følge med i den indsats, som kommunens beredskab havde lavet for at passe bedst muligt på huse og veje og de værdier, vi har i kommunen, og det kæmpe stykke arbejde, der er blevet lavet der. Og så kunne jeg også se, at på trods af alt det arbejde, der er blevet lavet, så var der jo sket rigtig store skader, som som en del af byrådet kunne blive rigtig bekymret over den regning, der venter os forude i forhold til at få repareret på de skader, der er sket. Men det er også, jeg tænker på, Aske, det var, altså, jeg var selv helt vildt overrasket dagen efter, da jeg kiggede på det her, og da der begyndte at komme fortællinger om, hvad der egentlig helt præcis, der er sket rundt omkring kommunen. Altså, var du også det, som siger, okay, kan det virkelig blive altså, så voldsomt, som vi så i oktober? Overrasket? Nej, altså jeg håber jo, at det vil ikke gå så galt, men advarslerne var jo kommet, at det her det kunne blive alvorligt, og vi har jo historisk set kunne kigge tilbage og se, jamen, altså, når vi har storme, og fra den vindretning, jamen, så bliver vi ramt ekstra hårdt i vores del af landet, så jeg var nok forberedt på, at det her det var noget, vi ville kunne komme til at mærke. Nu er det jo ikke første gang, at vi har oplevet i hvert fald en høj vandstand i Sønderborg Kommune, og selvfølgelig også andre steder. Og det er jo heller ikke unormalt, at vi hører fra kommunen af, jamen nu lukker vi Sønder Havnegade, fordi at, der kommer en høj vandstand. Mm. Altså, vurderer du, at Sønderborg Kommune sådan er klar til at håndtere de her klimaforandringer, som vi kigger ind i, altså med forhøjet vandstand og med meget nedbør ovenfra, og måske lige oven i en storm også? Altså, vi er heldigvis i gang. Vi starter ikke fra dag 0 efter stormfloden. Der ligger et arbejde flere år bagud i forhold til at gøre, at vi kan gøre os forberedelser på det ændrede vejr, som vi ved, der kommer. Men som den her stormflod også vist, så er vi nok et par skridt bagud i forhold til de klimaforandringer, der på det vi er et par skridt bagud i forhold til de klimaforandringer, der er på vej. Ja, det er virkelig en opgave, vi skal tage på os. Man kan jo sige, altså Sønderborg Kommune er sårbar i sådan en situation her. Og det er vel ikke holdbart. Og jeg tænker her også på noget økonomi, fordi det er jo ikke billigt at skal, hvad kan man sige, etablere de ting igen efter en stormflod. Nej, det er ikke billigt, og vi er sårbare. Og man kan sige, at vi reagerer lidt ligesom hele verden på bagkant af, at der har været advaret mod de her klimaforandringer, og vores menneskers rolle i, at det bliver skabt, det har der været advaret om i årtier. Og det havde været billigere dengang at tage de advarsler alvorligt og ændre vores måde at producere og forbruge på. Det har vi ikke gjort i tids nok. Det er den regning, der kommer til os nu. Men synes du så, at prioriteringen er rigtig i dag, når du kigger på Sønderborg Kommune og øver de beslutninger, som du er med til at træffe i byrådet omkring, hvordan vi sikrer Sønderborg Kommune mod de klimaforandringer, vi kigger ind i? Synes du, at vi prioriterer det godt nok? Jeg synes ikke, det var en rigtig prioritering, da vi i slutningen af 2022 skar ned på de midler, vi satte af til at ændre på i slutningen af 2022 skar vi ned på vores indsats i forhold til klimaforandringerne. Og det er virkelig penge, vi godt kunne have brugt i dag til at tage os af det arbejde her. Men samtidig så er vi i gang, og vi kommer til at gøre mere af det der er enighed om i byrådet, at altså, vi skal have repareret på de skader, der er sket her. Det er bare en bunden opgave. Og så skal vi have holde fokus på den proces her med at kigge, hvor er det, vi har risikoområder hen i kommunen. Hvad er det, der kræver af os at beskytte
de værdier, der ligger i det område og i det område. Sønderborg Havn, Gråsten Havn, Vemmenbund, på Kajnes, der er mere eller mindre steder i hele kommunen, der har brug for, at vi tager hånd om det. Men altså, man kan man være så fræk at sige, at der skulle en stormflod til, som vi så i oktober, før I for alvor rykkede på prioriteringerne? Nej, det ville jeg synes, at det ville være lige fræk nok. Det ville det, fordi at noget af det første, vi gjorde i Natur- og Klima- og Miljøudvalget, da vi trådte til i 2022, det var at godkende den handleplan, vi har for klimatilpasning, som er det arbejde, der ligger nu, som er i gang nu med at... nu har vi Sønderborg Havn, som vi går i gang med nu, Gråsten Havn, der er processen i gang, og der venter flere områder. Vemmenbund er også i proces. Og de områder, hvor vi kunne se i den analyse, som kommunen har lavet, hvor vi kunne se, at risikoen er størst, og værdien er størst, jamen de er prioriteret, og det arbejde, det var også i gang før den her stormflod. Men man kan sige, at vi er ikke langt nok i forhold til, at vi kan se, at så store skader kunne ske, for eksempel på dæmningen ved Vemmenbund. Det var vi ikke forberedt på. Men nu sagde du jo lidt tidligere, ligesom at sige, at vi er kommet for sent i gang. Er det så ikke også nogen, hvor vi ligesom skal sige, at vi er simpelthen nødt til at prioritere det her endnu mere måske, end vi gør i forvejen? Jo, men det er nogle, man kan sige, at det er nogle store tidsforløb, der rækker ud over en byrådsperiode. Og jeg tænker, det arbejde, som er i gang nu, det har været i gang i flere år, og det... Der må vi bare tage ansvaret for de beslutninger, vi er involveret i hver især, at vi får prioriteret den her indsats. Godt. Det var jo en voldsom stormflod, vi havde i oktober. Det var også en voldsom høj vandstand. Og derfor har man jo besluttet sig for at kigge på blandt andet Sønderborg Havn, som du også lige har nævnt her, for at lave en plan for det. Og det var der faktisk informationsmøde omkring her lidt tidligere på måneden. Og det var også sådan, at det er jo ikke første gang, at vi har haft vandstand i Sønderborg Kommune, som har været så høje, som vi så i oktober måned. Faktisk, hvis man historisk set går tilbage, så snakker vi altså vandstanden over 2-3 meter. Og det var Lotte Meldgaard Pedersen, hun er ekspertisechef fra NIAS, som fortalte om det. Og lad os lige prøve at se en lille bid af det indlæg, hun holdt på informationsmødet. Det er jo ikke noget nyt, at der er højvande og stormfloder, og heller ikke, at der har været stormfloder op i den kategori, som var i oktober. Det er sket mange gange før. I de gamle historiebøger og forskellige kirkebøger osv. kan man gå ind og finde beretninger om. Nogle er selvfølgelig mere præcise end andre, men hvis det ligesom bliver lokaliseret flere steder i et område, der er påvirket af det samme vand, så får man alligevel nogle indikationer om, at det har været nogenlunde i det her niveau. Og det er jo forskelligt, hvor hyppigt de kommer. Men man kan i hvert fald se, at der er en del, der er over 3 meter, og der er en hel del, der også er over de 2 meter. Og så er der alle de hændelser, der er under de 2 meter, som ikke lige er med her, fordi det måske ikke har været så ekstremt. Og man kan også se, at der er nogle perioder, hvor der så klumper det lige pludselig sammen, at der har været mange ekstreme hændelser. Så det er ikke noget, det er egentlig ikke noget, der er noget nyt i, men man glemmer det måske sådan lidt, eller har glemt det lidt i processen med at bygge byerne. Eksperten her fra NIAS fortalte altså, at man måske havde glemt lidt at tage højde for de her stigende vandstanden i forbindelse med byplanlægningen. Asger, nu ved jeg jo godt, at du og jeg har ikke været med til at bestemme byplanlægningen i Sønderborg, men har man glemt det lidt sådan måske i nyere tid, ligesom også til højde for at sige, jamen der er sådan en vandstand, der stiger? Jeg synes ikke, vi har glemt det. Jeg synes faktisk, at det, der i et vist omfang taget højde for i den klimahandleplan, vi arbejder ud fra, der er det en af de helt afgørende risikoparametre, vi kigger på. Hvor stiger, hvor der risiko for, at der er værdier, som kommer til skade ved stigende havvandstand. Samtidig så er det også en... Altså vi kan se tilbage på de historisk høje vandstand, der har været.
Og vi kan se tilbage på de vandstand, der har været i Sønderborg Kommune i løbet af de sidste 100 år. Og der er det bare interessant at se, at de fem højeste vandstand, vi har målt de sidste 100 år i Sønderborg Kommune, der ligger de tre af dem inden for de sidste 5 år. Og det viser bare, hvordan det her det udvikler sig nu. At beregninger, der er lavet for 5-10 år siden, jamen, de skal til at revideres nu, fordi det er et andet klima, vi har nu, og det er et andet klima, vi kommer til at have, end det, vi har kendt. Men så kan det godt være, at måske man har glemt det i forbindelse med planlægningen for mange år siden omkring Sønderborg, hvor vi så er begyndt at tage højde for det nu. I sidder for eksempel også og vedtager lokalplaner for forskellige områder, der bliver udlagt til for eksempel bebyggelse. Altså, synes du, at man der også er inde ligesom at sige, jamen her er vi faktisk også inde og, hvad kan man sige, prioritere og vurdere, hvor meget for eksempel nedbør kommer der, for som du selv sagde tidligere, en ting er, hvor høj vandstanden er, men hvis der kommer rigtig meget nedbør ovenfra, så kan vandet jo faktisk ikke rigtig løbe væk. Er det også der, man skal ind og ligesom at kigge på og sige, at vi bliver nødt til at have det her med i vores overvejelser, når vi for eksempel udlægger et nyt område til bebyggelse? Mm. Ja, det er helt sikkert også noget, vi skal have med i overvejelserne. Og jeg kan da godt undre mig over nogle af de lokalplaner, der er blevet lagt førhen, altså hvor man kigger på for eksempel sommerhusene ved Skovmose, at det ligger så udsat, som det gør, hvor man ikke har været mere bevidst om de trusler, der ligger i dels høj vandstand, dels store regnvandsmængder. Og når de så bliver kombineret, at vi både har meget regnvand på samme tid, som vi har høj vandstand, jamen, så kan vi ikke komme af med alt det vand, og så hober det sig op i de lave områder, som for eksempel Skovmose, det desværre er udsat for. Det kommer til at være et afgørende parameter i alle lokalplaner. Jamen, er der taget højde for det vand, som skal ledes væk fra området, for at boliger og anlæg ikke kommer til at lide skade? Godt. Medlem af byrådet for Venstre og medlem af Jørgen, det samme udvalg, som du er formand for Natur, Klima og Miljøudvalget, Maria Frost Andreasen. Hun deltog også i det her informationsmøde lidt tidligere på måneden her. Og vi havde vores reporter med til mødet, og der spurgte vi hende, hvad der egentlig helt præcis var sket siden 2018, dengang at forvaltningen og byrådet for alvor begyndte at kigge på de her fremtidige klimaforandringer, som skulle have noget handling bag. Jeg ved, at det, de har arbejdet med i forvaltningen, det er jo det her med at indsamle data og få nogle erfaringer, og blandt andet har gennemført et projekt ude i Gråsten, for netop at have noget at bygge videre på her i Sønderborg. Og det i Gråsten, det hører vi jo, det virker ganske glimrende. Hvornår begynder der at komme noget højvandesikring i Sønderborg? Jamen det kommer jo lidt an på, hvad der kommer til at ske, og hvad det er også beboerne, tænker jeg, hvad de har af holdninger til det her. Hvad tænker de, der skal ske? Hvor meget vil de gå ind i det her? Hvor meget synes de, det egentlig, der skal laves? Men egentlig så hedder den sådan cirka et års tid. Det skal jo politisk besluttes om et halvt års tid, ikke? Og så derfra. Så. Og så er der noget med, at alle de grundejere, som det hedder, der får glæde af klimasikringerne, de får en del af regningen også. Er det noget, de bliver glade for og har forståelse for? Det kan vi jo kun håbe på. Altså, jeg tænker umiddelbart, at hvis det er en løsning, hvor de er involveret, og hvor de også får lov til at bidrage ting og være med til at få fornemmelsen af, at de er med til at træffe den rigtige beslutning, så tror jeg også, de bliver mest glade. Der vil altid være nogen, som ikke er helt positive for det, men det kan vi aldrig. Man kan aldrig få 100% tilfredshedsgaranti. Maria Frost Andreasen mener altså, at de løsninger, der fremover skal laves for at sikre os mod de her fremtidige klimaudfordringer. Det er nogle løsninger, der skal laves mellem Sønderborg Kommune og så selvfølgelig de berørte borgere. Og når de løsninger så er lavet, ja, så skal regningen splittes. Jeg skal komme, Andersen, du er med i studiet her. Altså, tror du overhovedet, det er realistisk først at blive enige om, nu skal vi lave den her plan for at sikre os mod højvandet, og så bagefter, så skal vi lige blive enige om, hvem der tager regningen? Ja, erfaringen viser i hvert fald, at det kan være svært. Altså både i, når vi kigger på tidligere forsøg på at nå til enighed i Vemming Bund, og når vi kigger på den proces, der har været i Skovmose, og man så viser det, at det er simpelthen ikke let
og få alle parter til at finde sammen om, om klimatilpasningsløsninger. Men vi har ikke noget alternativ, så vidt jeg kan se. Altså vi bliver nødt til at nå så langt vi kan i enighed. Så tror jeg også Maria har ret. Vi kan ikke altid nå helt i mål og gøre alle parter 100% tilfreds. Det ved vi. Det kommer vi ikke til. Men så til sidst, så skal vi også finde en finansieringsmodel. Og der er det jo så også lovgivningen, som fortæller os, at jamen, det er de mennesker, der har værdier i et område, som skal betale for at beskytte deres værdier. Og det synes jeg sådan set er et rimeligt princip. Men den lovgivning sætter jo så også yderligere streg under, hvor vigtigt det er, at vi får besluttet det her på en god måde, hvor alle dem, der er involveret, at de får mulighed for at give deres besøg med. Fordi omvendt kan man jo sige, at dem, der nu engang har valgt at bosætte sig i vandkanten, er det så, man kan ligesom sige, så er det jo også deres egen skyld, at nu kommer der jo højvand. Det burde de jo have tænkt på dengang. Eller er det kommunen, som siger, at vi må sikre vores borgere mod, at højvandet trænger ind til dem, som nu har valgt at bosætte sig kystnært? Deres egen skyld, det er måske så meget sagt, at jeg er sikker på, at mange af dem, der har bosat sig der, de har haft tillid til, at der var taget højde for sådan noget som højvande og storm, da de købte deres hus. Det er så ikke alle steder, der er blevet taget 100% godt højde for det, kan vi jo så konstatere. Men ikke desto mindre, så er det jo sådan, lovgivningen fungerer, og som sagt også et rimeligt princip, at når man har private værdier, så er det også et privat ansvar at beskytte de værdier. Det hører du sige, det er det. Du tror faktisk, det er realistisk, at de boligejere, som ligger tæt på, og så kommunen, når de skal finde ud af, hvad for en højvandsløsningssikring skal vi finde. Kommer der en regning, og så deler vi den, og så siger du så, jamen det er nok ikke alle, der bliver lige tilfredse, men det skal nok kun lade sig gøre. Ja, det er fortrøstningsfuldt i forhold til, og også fordi, at jeg ved, at vi har nogle dygtige medarbejdere, som er gode til at drive sådan en proces, hvor vi får alle stemmer hørt og får involveret folk på en god måde. Og det er jo det her med involvering og høre alle stemmer. Hvordan vi sikrer det? Noget af det er jo det arbejde, der er i gang på Sønderborg Havn lige nu, og hvor folk bliver inviteret ind og får mulighed for at tage de spørgsmål op, der kan være til et komplekst projekt som det her. Og får fagfolkenes svar på, hvorfor sådan og hvorfor ikke sådan. Og hvor folk også kan give deres input til, hvad er det egentlig, der er vigtigt for dem. Det er super vigtigt. Og i sidste ende, så spørger vi jo helt konkret folk, der bor i det område her. Den løsning, som vi med alle input kan nå frem til, vil I være med til den? Og så er det jo så også sådan, jamen hvis der ikke er nogen, der vil være med til den, jamen så bliver den ikke bygget. Så afventer vi situationen og vejret. Men er det okay, Asger, helt ærligt? Altså, hvis man siger, at man ikke kan blive enig, så afventer man. Altså, vejret stopper jo ikke. Altså, der kommer stadigvæk stigende vandstand, der kommer stadig mere nedbør, måske en storm oveni. Ej, jeg ville synes, det var super ærgerligt, hvis det blev resultatet. Jeg synes, at det ville være super skuffet over, hvis det var sådan, det endte. Så jeg synes jo, vi skal holde fast i, at vi er mange, der har glæde af Sønderborg Havn, og vi må kunne finde sammen om og finde en løsning, som om ikke alle, så langt de fleste af de involverede kan se sig selv i. Det her, det handler jo også om penge. Jeg tror, den forløbige regning er gjort op til, at det er 80 millioner for stormfloden i oktober.
Ja, 84, ja. 84 millioner, ikke? Altså, der kommer så lidt fra staten af, som kan dække noget af det, men det er jo nogle voldsomme beløb, vi snakker om. Og jeg kunne også forestille mig, jeg tror ikke, I har lavet regnestykke, jeg har i hvert fald ikke kunnet finde det i min research til i dag, på, hvad ville det koste at klimasikre, hvad kan man sige, de største risikoområder i Sønderborg Kommune, men vi er jo næsten enige om, at det må være nogle ret store millionbeløb, vi snakker om. Mm. I en kommune, der i forvejen er udfordret på økonomien, altså, hvor skal pengene komme fra? Jamen, så vidt jeg husker, så ligger regningen for sten alene i omegningen af 25-30 millioner kroner. Jeg tror ikke, Sønderborg bliver billigere. Så hvis vi bare tager de to projekter, jamen, så er vi ved at have en halv stor regning. En del af den regning vil ligge ved kommunen, fordi at kommunen har også bygninger og veje og tekniske anlæg i de her områder. En del af det vil så ligge ved dem, der har ejendom i en del af regningen vil ligge ved dem, der har ejendom i de her områder. Men jeg ved også, at blandt andet vores borgmester har været i København og for at snakke med ministeren om dels den regning, som ligger for den stormflod, vi havde nu. Var det ikke et fælles anliggende i Danmark, at staten går med ind og er med til at betale noget af den regning? Og så også dels den fremadrettede klimatilpasning og det forebyggende arbejde. Det er to kæmpe store opgaver og nogle kæmpe store regninger, som det bliver rigtig svært for de kommuner, det handler om. Det bliver rigtig svært for de kommuner at dække de regninger. Så det synes jeg er en rigtig god snak, borgmesteren har haft med ministeren der, og jeg håber, at resultatet af den bliver, at Christiansborg går med ind i og dække de regninger, der er for det her, fordi Sønderborg Kommunes økonomi er stadigvæk presset, og der er rigtig mange kommuner, der har det lige så slemt som Sønderborg Kommune, og som står med lignende opgaver med klimatilpasning. Så der håber jeg virkelig, at Christiansborg de er parat til at tage deres del af ansvaret for det her. Men hvis vi kigger i budgetterne nu, altså for 2024 og så de kommende tre overslagsår, altså synes du, at der er afsat nok ressourcer til det her? Ikke hvis Sønderborg Kommune kommer til at stå med regningen helt alene, så er sådan en 84 millioner kroners regning, som vi fik i oktober, den kan bare tage et træk en stor prop ud af bundvandet i Sønderborg Kommune. Og så er det også sådan, at alle de projekter, jamen vi har lavet den her prioriterede liste over projekter, som er vigtige for vores klimaindsats, men vi har ikke fundet finansiering til dem alle sammen. Det er jo først sådan noget, vi skal i gang med, når der ligger et konkret projekt. Hvordan får vi råd til at betale kommunens andel af det her klimatilpasningsprojekt og det her klimatilpasningsprojekt? Og hvordan gør vi det, Asger? Fordi jeg tænker, at vi har været igennem nogle år, hvor vi har sparet ned på børne- og ungeområdet, vi har sparet ned på ældreområdet, vi har sparet ned på forvaltningen osv., og jeg har i hvert fald hørt på stykker se, nu kan vi ikke mere. Jeg tror også selv, du har været der. Mm. Hvor er det, pengene skal komme fra? Fordi at, det er jo fint nok måske, at man kan få noget støtte og nogle midler fra Christiansborg af, men de kommer nok ikke at betale hele regningen i hvert fald. Og kommer vi ikke at risikere en situation, hvor at vi så, når man jeg sidder og kigger på budgettet, siger, ja, nu bliver vi nødt til at skrive ned nogle andre steder, for ellers har vi ikke råd til for eksempel at bygge vejen færdig ud til Kajnes. Altså det korte svar er nok, at jeg kan ikke se, hvor på det kommunale budget, at vi kan finde de penge. Det lidt længere svar er jo så, at hvis Christiansborg ikke træder til, jamen, så er det jo en bundet opgave. Altså vi er jo nødt til at passe på det, vi har, og med den udsathed, vi har i Sønderborg Kommune. Det, vi kan ikke lade være med at tænke
på havet og den risiko, der er ved at bo ved havet, fordi det er her, vi er. Altså i Enhedslisten, der er vi jo ikke bange for at foreslå skattestigninger, stigninger på den kommunale skat, som løsningen, når der ikke er penge nok til at betale de kommunale regninger. Det er vi som sådan heller ikke i det her tilfælde. Fordi altså det er jo sådan, at folk vil jo gerne beholde værdierne i private lommer, når det går godt. Når det så går skidt, og stormen kommer, jamen, så vender rigtig mange sig mod kommunen, siger, nu må kommunen komme og træde til. Jamen, så bliver vi jo nødt til, hvis det er det, kommunen skal, jamen, så bliver vi nødt til at finde de penge et eller andet sted. Og jeg har virkelig svært ved at se sådan en regning på 84 millioner kroner. Hvor er det, vi skal skære ned for at imødekomme sådan en regning? Det er en virkelig svær opgave. Og det er jo så også derfor, at jeg vender mig mod Christiansborg og vil gerne foreslå, jamen, altså hvis vi bare kunne lade være med at lave nogle af de skattelettelser, der bliver lavet på Christiansborg, så var det sådan set fint nok med penge til at betale for den regning, som stormfloden gav os. Godt. Det får du nok ikke lavet om på alligevel, tænker jeg. Men det, jeg godt kunne tænke mig at spørge dig om her til sidst, Asger, det er selvfølgelig også måske sådan lidt dig selv at sige, at når du sådan kigger fremad, ser på det, vi har været igennem, og det, der måske venter os i fremtiden. Er du bekymret? Ja, jeg kan godt være bekymret. Altså fordi, at som stormfloden i oktober viste os, jamen, altså vi er faktisk et par skridt bagud i forhold til den hastighed, som klimaet ændrer sig med. Og også i forhold til de historisk høje vandstande, som man kan se, jamen, de bliver faktisk ved med at overgå hinanden i inden for få år ser vi nye høje nye rekorder på vandstanden i Sønderborg Kommune. Så det er jeg bekymret for, og når vi ved, at vi har en kommune, hvor økonomien er rigtig presset i forvejen, så er jeg bekymret for hvordan vi får det hele til at hænge sammen. Det er en bunden opgave. Det skal vi have fundet en løsning på. Godt. Jeg skal over Andersen. Tusind tak, fordi du var med her på Sønderborg Nyt TV i dag. Tak, fordi at du vil tage os med igennem. Ja, i hvert fald, jeg tror ikke, det er sidste gang, i hvert fald, vi har snakket omkring de klimaforandringer, der kommer, og det, vi skal gøre for at modstå dem. Men tusind tak, fordi du var med her på Sønderborg Nyt TV i dag. Jamen, tak, fordi jeg måtte komme. Og tak, fordi at du kiggede med på Sønderborg Nyt TV i dag. Det er jo sådan, at det her indslag og alle mulige andre indslag omkring Sønderborg, dem kan du finde på vores on-demand-kanal. Den finder du på sønderborgnyt.dk/tv. Og så er du selvfølgelig også meget velkommen til at tippe os med en god idé eller en historie, du synes, vi skal kigge nærmere på. Så skriver du bare til os på mailadressen, der hedder redaktion@sunderborgnyt.dk. Og er du til nyheder, ja, så leverer vi dem 24 timer i døgnet. Det gør vi på sønderborgnyt.dk. Tak fordi du kigger med. Sønderborg Nyt TV præsenteres i samarbejde med Bals, Brugsforeningen for Als og Sundeved. Månedens køb er blandt andet en pose kimsnødder til 14 kroner, 700 gram hakket oksekød 5-8% til 59, du får også flere varianter tom slik og chokolade til 12 kroner, og 400 gram skyr til 10 kroner. Vi ses i Superbrugsen og Kvickly. Når du er tæt på, kan du mærke det. Du gør dig umage. Og du giver ikke op. For når du er tæt på, gør du mere. For dem, der betyder noget for dig. Og for fremtiden, der er lige rundt om hjørnet. Tæt på er det bedste sted at være. Og i Sønderborg, at vi er tæt på.